Det startede som en tjeneste for min tante. Hun skulle på en forretningsrejse i weekenden og havde brug for en til at passe min kusine Ellie. Jeg havde ikke noget imod det. Ellie var stille, høflig og tilbragte det meste af sin tid med at tegne eller lege med sin elskede tøjdyr. Den eneste ulempe var, at de boede i Pine Hollow. En lille glemt by omgivet af tætte skove, som de lokalte kaldte de viskende fyreskove. Jeg havde hørt historier om Pine Hollow, da jeg voksede op. Min mor plejede at advare mig imod skovene, når vi en sjælden gang besøgte tante Maggie i ferierne. Hun sagde ting som, bliv væk fra træerne efter mørkets frembrud, og følg ikke den viskende stemme. Det var bare et folkesagn, beregnet til at skræmme børn til at opføre sig ordentligt. Men det blev hængende i mig. Selv nu som 19-årig fik tanken om at tilbringe 2 nætter alene med Ellie i det knirkende gamle hus min mave til at slå knuder. Alligevel kunne jeg ikke sige nej til tante Maggie. Så jeg pakkede en taske, greb min bærbar som en afledning og kørte derud fredag eftermiddag. Huset var præcis som jeg huskede det. 2 etager med falmet blå maling og en stor træveranda. Bag huset strakte skoven sig som en mur af grønne skygger. Ellie mødte mig ved døren med sit sædvanlige sky smil og krammede sin yndlingsbamse, kaninen Hr. Flopsy. Jeg er glad for, at du er her, sagde hun blidt. Tante Maggie gav mig en hurtig gennemgang. Sengetid kl. 20.30, aftensmad i køleskabet, nødnummer på køkkenbordet. Hun krammede og kyssede Ellie farvel og forsvandt så hurtigt, at jeg dog nok kunne nå at spørge noget. De første par timer skete der ikke rigtig noget. Ellie sad på huk i stuen og tegnede dyr, imens jeg scrollede lidt på min telefon. Nu og da kiggede jeg ud af vinduet mod skoven. Træerne svarede blidt i brisen. Deres grene viskede hemmeligheder til hinanden. Efter aftensmad spurgte Ellie, om vi skulle lege en leg før sengetid. Jeg foreslog gemmeleg, da det var en af hendes yndlingslege. Men du må love mig ikke at gemme dig udenfor, sagde jeg bestemt. Hun nikkede og tøvede lidt, før hun spurgte, ved du noget om skovmanden? Jeg rynkede panden. Hvem er det? Ellie sank stemmen til en hvisken. Han bor i skoven og kigger på folk, der går for langt ind. Hvis du hører ham hviske dit navn, så må du ikke svare. Jeg grinede lidt nervøst. Hvor har du hørt det? Min mor har fortalt mig det, sagde hun lige frem og bestemt. Jeg prøvede at afvise det som endnu en lokal myte, som Bigfoot eller Loch Ness-uhyret. Men noget ved Ellies tone gjorde mig lidt urolig. Hun prøvede ikke at skræmme mig. Hun troede oprigtigt på det. Vi begyndte at lege gemmeleg kl. Cirka 19.30. Ellie var overraskende god til at finde gemmesteder. Under senge, bag gardiner i skabe. Men efter 3 runder insisterede hun på at være søgeren. Jeg gemte mig ovenpå i tante Maggies klædeskab i hendes soveværelse. Bag nogle gamle frakker og kasser. Huset var uhyggeligt stille. Bortset fra Ellies bløde fodtrin nedenunder, mens hun ledte efter mig. Så hørte jeg noget andet. En svag hvisken kunne høres gennem luften. Som vind, der sivede gennem revner i væggen. Først troede jeg, det var Ellie, der prøvede at snyde mig, men det lød ikke som hendes stemme. Det lød ældre, mere raspende, tættere på. Jeg frøs på stedet og lyttede anspændt, mens mit hjerte hamrede ud af. Den hviskende stemme blev højere, indtil jeg kunne høre ord. Kom frem. Kom frem. Mit åndedræt gik i stor skræk. Pludselig råbte Elle nedenunder. Jeg fandt dig, du er ovenpå. Lettet, men rystet, trådte jeg ud af skabet, lige da Ellie dukkede op i toppen af trappen. Hvorfor hviskede du, spurgte jeg skarpt. Hun rynkede panden. Det gjorde jeg heller ikke. Ellie gik i seng uden protester kl. 20.30 og efterlod mig alene med mine tanker og min voksende uro over det, der var sket tidligere. Jeg prøvede at overbevise mig selv om, at det bare var min fantasi, der spillede mig et pus. Måske knagede huset eller bevægede sig på en eller anden måde, der lød som en hvisken. Alligevel føltes det, hver gang jeg kiggede ud mod skoven gennem køkkenvinduet, som om noget jagtog mig mellem træerne. Omkring kl. 22 hørte jeg Baxter, naboens hund, gø rasende udenfor. Hans dybe knurren ekkoede gennem natten, indtil den pludselig stoppede midt i en gøen. Den stilhed, der fulgte, var øredøvende. Næste morgen startede normalt nok. Pandekager til morgenmad, tegnefilm på tv. Men ved middagstid ville Elle ud og udforske lidt. Vi kan gå hen til skovkanten, sagde hun ivrigt. Bare ikke for langt ind. Jeg tøvede, men gik alligevel til sidst med til det på én betingelse. Vi måtte ikke gå længere end til der, hvor tante Maggies baghave sluttede. Elle løb foran med Hr. Flopsy i armene, og jeg fulgte tæt efter, scannede trælinjen for noget ud over det sædvanlige. Skoven var smuk i dagslys. Sollys, der filtrerede ned gennem løv som farvet glas.
Men der var en underliggende uhyggelighed, der fik det til at løbe koldt ned ad ryggen på mig. Da vi gik langs kanten af Tante Maggies grund, stoppede Ellie pludseligt og pegede ind mod en lysning dybere ind i skoven. Der, viskede hun ophidset. Det er der, han bor. Jeg fulgte hendes blik, men jeg så ikke andet end flere træer og skygger, der strækte sig uendeligt ind i mørket. Hvem? Spurgte jeg forsigtigt. Skovmanden. Imod alt bedre viden, og trods alle mine instinkter, der råbte på at vende om, lod jeg Ellie føre mig tættere på den lysning, som hun havde peget på. Det var ikke langt fra Tante Maggies baghave. Kun få skridt ind på ukendt territorium. Der, hvor sollyset knap nok nåede ned gennem de tætte trækroner højt oppe. Atmosfæren blev tættere, mere mørk, og en unaturlig stilhed lagde sig over omgivelserne. En trykkende fornemmelse byggede sig gradvist op, som en kvælende vægt på skuldrene. Mit hjerte bankede hurtigt, og pulsen hamrede i ørerne. Lysningen var lille, og omgivet af tæt bevoksede fyretræer, der stod som vogtere omkring et gammelt egetræ i midten. Egetræet var større end de andre, med en snoet og forvredet stamme, der fik det til at ligne noget fra et mareridt. På stammen var der skåret et ansigt. 2 dybe huller som øjne, og en ujævn sprække som mund. Ellie stoppede op foran træet og stirrede på det med en blanding af fascination og frygt. Det er her, han bor, sagde hun lavmældt. Jeg rystede på hovedet og prøvede at holde stemmen rolig. Det er bare et gammelt træ, Ellie. Kom, vi skal altså tilbage igen. Men hun stod fast. Hendes blik fastlåst på det udhulede ansigt i barken. Jeg trådte tættere på for at tage hendes hånd, men da jeg gjorde det, hørte jeg det igen. En hvisken, svag, men tydelig. Kom her. Lyden kom fra træet. Ikke fra Ellie eller vinden, men fra selve træet. Jeg stivnede, og frygten skyllede over mig som iskoldt vand. Ellie tog et skridt frem mod stammen, hendes små hænder strakte ud, som om hun ville røre ved det. Ellie, stop! Råbte jeg og greb fat i hendes arm. Hun vendte sig mod mig med et tomt blik i øjnene. Han siger, du ikke må være her. Før jeg kunne svare, hørte jeg en dyb knæen, som om træets grene begyndte at bevæge sig af sig selv. Jeg kiggede op og så egetræets grene strække sig ud som lange fingre mod os. Skyggerne omkring os blev mørkere, og den hviskende stemme steg i intensitet. Gå, gå, gå! Jeg trak Ellie væk fra lysningen med al min styrke, men hun kæmpede imod, som besat af noget usynligt. Da vi endelig nåede skovkanten ved Tante Maggies baghave, så jeg mig tilbage over skulderen. Jeg kunne svære på, at ansigtet i barken smilede. Ved midnat begyndte den hviskende stemme igen. Lyden kom fra køkkenet. Jeg frøs, og mine fingre klemte om bogen, som jeg var i færd med at læse. Stemmen var svag, men umiskendelig. En tør, raspende lyd, som knivblade, der skrabede mod glas. Ellie, kaldte jeg blidt, og håbede, hun sov. Intet svar. Den hviskende stemme blev højere, da jeg listede ned ad trappen. Kom til træerne. Kom til træerne. Køkkenet var tomt. Bagdøren, som jeg havde låst tidligere, stod på klem. Kolde luftstrømme sivede igennem sprækken og bragte en svag duft af fyretræ med sig. Jeg smækkede døren i og tjekkede låsen 3 gange. Næste morgen fandt jeg Baxters halsbånd i baghaven. Metalpladen var ridset og bukket, som om den var blevet revet af i en kamp. Ellie stirrede tavst på den, hendes ansigt blegt. Han er også bange for skovmanden, sagde hun. Jeg ringede til naboen, men de havde ikke set Baxter, siden hans skøge stoppede natten før. Deres rolige svar, han dukker altid op, lindrede ikke på min skyldfølelse. Med middagstid begyndte Ellie at opføre sig underligt. Hun vandrede ind i stuen med en ny tegning. En tændstiksmand med grene som horn, der stod i en lysning. Under tegningen havde hun skrevet, han kalder på mig, med rød farveblend. Ellie, stop, nærmest skreg jeg og krøllede papiret. Det er ikke ægte! Hun så på mig med en uhyggelig ro. Du hørte ham også. Den aften raserede en voldsom storm. Regn hamrede mod ruderne, og den buldrende torden fik huset til at ryste. Eddie nægtede at sove, og klyngede sig til hr. Flopsy, mens hun stirrede på døren. Hans stemme er højere i regnen, sagde hun. Jeg satte mig på hendes seng og strøg hende over håret. Det er bare vinden.
Og så hørte jeg det. En ny lyd i ly af stormens buldren. Et dumt klunk, som fødder på træterrasse. Bliv her, beordrede jeg og greb en lommelygte. Jeg styrtede nedenunder. Terrassen var tom. Jeg svingede lygtens lys hen over haven, hvor træernes konturer tegnede sig svagt gennem regnens pisken. Et øjeblik fangede lyskejlen ude i skoven. 2 røde glødende punkter som øjne. Lommelygten døde. Jeg vaklede indenfor, bankede lidt på lommelygten og låste så døren, men den hviskende stemme vældede frem. Kom ud. Ellie var væk. Jeg var faldet i søvn i hendes seng, men vågnede 3:00 til en tom seng. Vinduet stod åbent, og regn gennemblødte tæppe på gulvet. Herr Flopsy lå med ansigtet i mudderet udenfor. Ellie! Skreg jeg og styrtede den udenfor. Stormen havde lagt sig, og skoven dryppede af stilhed. Lommelygten blinkede, da jeg løb mod lysningen, og grene krassede i mine bare arme. Der var hun. Ellie stod foran den store E, hendes natkjole klæbet til hendes blege hud. Det udhulede ansigt på træet så nu ud som et stort, sort, gabende hul. Ellie, kom her, råbte jeg. Hun vendte sig langsomt. Hendes øjne var tomme og stemmen flad. Han siger, du skal gå. Hviskende stemmer eksploderede omkring mig som et kor af tørre stemmer. Gå, gå, gå. Jeg greb Ellies håndled, men hun kæmpede imod med uventet styrke. Du er ikke rigtig, skreg jeg mod egetræet. Du er bare en historie. Skyggerne bevægede sig. En høj skikkelse med grene som horn kom til syne. Luften blev iskold, da den langsomt trådte ind i lysningen. Dens krop var en filtret masse af rødder og bark. Skovmanden var ikke blot en myte. Jeg slæbte Ellie tilbage til huset. Hendes skrig blandede sig med den hviskende stemme. Skovmanden fulgte ikke efter os ud af skoven, men jeg mærkede dens blik brænde i ryggen. Vi låste alle døre og vinduer, og jeg prøvede at ringe til Tante Maggie, politiet, alle. Men stormen havde ødelagt telefonlinjen, og mobilen havde intet signal. Ellie krøllede sig sammen på sofaen og mumlede. Han kender stadig. Jeg holdt mig vågen til daggrydet, med en køkkenkniv i hånden og øjnene fast rettet mod skoven. Den hviskende stemme forsvandt lige så stille med morgensolen. Men det udhulede ansigt forfulgte mig stadig. Tante Maggie fandt os sammenkrøllet i stuen. Ellie havde ikke sagt et ord siden lysningen. Politiet søgte skoven tynd, men fandt intet. Ingen Baxter, ingen skovmand. Intet svar på vores foruroligende oplevelser. Jeg fortalte Tante Maggie om det hele. Alt, hvad der var sket med Elle og jeg i de her 2 dage. Hun troede mig ikke. Hun ville ikke tro mig. Men Elle var for altid forandret. Herr Flopsy og alle hendes elskede tøjdyr lå nu i en bunke i hendes skab. Det ellers så uskyldige og blide udtryk i hendes øjne var forsvundet. Nu byttet ud med det der tomme blik. Nogle gange midt i den sorte nat hører jeg stadig den hviskende stemme. Den er svagere nu og næsten bedende. Kom tilbage. Kom tilbage. Men jeg vendte aldrig tilbage til Ellie og Tante Maggie. I deres hus i Pine Hollow ved de hviskende fyreskove. Og Ellie, hun tegner stadig skovmanden med hornene.